Så er jeg simpelthen nået op i level 43 ud af 50, så nu mangler jeg kun 7 levels, så får jeg simpelthen Chromepunk. Jeg har glædet mig vildt meget, alle andre i husstanden har ham jo. Og det er muligt at komme de her 7 levels op meget, meget hurtigt, og det kan lade sig gøre på grund af Aidas Level Up Quest Pack. Der er kommet 7 nye tokens i dag, som man skal samle op her på øen, og hver token giver et helt level. Og det er lige meget, om man er i level 2 eller man er i level 300, man får et helt level, hver gang man samler en token op. Og husk lige, at jeg kører den her giveaway. Der bliver trukket en vinder enten i dag eller i morgen. Og så har man mulighed for at vinde den her Aidas Level Up Quest Pack, så man kan komme en masse levels op. Jeg fik ordnet alle de her tokens i et game, og så fik jeg endelig ham her. Er han ikke bare nice? Jeg elsker ham simpelthen. Han kommer til at spille med et stykke tid, tror jeg, indtil der kommer et andet fedt skin. Sådan plejer det at være, men lige for nu, så er det i hvert fald Chromepunk her, som vil være i min lobby. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej.